Også her inde i campingvognen, der kommer den tyske grundighed til udtryk. Det ser man blandt andet i skabene, hvor lågerne de er skruet utrolig godt fast. Det er altså virkelig tale om kram. Campingvognen her, den er helt ideel til en børnefamilie, men den findes altså i 8 forskellige størrelser og indretninger, og det vil sige, at hvis du ikke har børn, ja, så kan du altså også finde en anden campingvogn, der passer bedre til din familiesammensætning. Den her vogn, den har dobbeltseng henne i forenden af campingvognen, og under dobbeltsengen der er der et stort magasin, hvor du kan have dine campingmøbler eller dit fortelt. Ved siden af dobbeltsengen, der er der badeværelse med alt det, et badeværelse nu kan have i en campingvogn af den her størrelse. Det fungerer utrolig godt, og specielt toilettet synes jeg er rigtig godt bygget, fordi det er en lukket kassette, der er let at gøre ren. Her i midten af campingvognen, det er så her vognen er mest kompakt, fordi der er køkken herovre på den ene side, og så er der spiseplads her på den anden side. Der er altså ikke ret meget plads lige her midt i vognen til at komme forbi hinanden, men det fungerer okay. Køkkenet er ikke særlig stort, men det har alt det et køkken det skal have, og det fungerer fint i forhold til at stå herinde og lave noget mad, og så bære det ud i forteltet eller lige herover på spisebordet ved siden af. Spisebordet her, eller spisearrangementet her, det fungerer fint i forhold til at være 2 voksne og 2 børn. Man sidder lidt tæt, men det her det vil man ikke bruge så meget. Man vil typisk bruge det, hvis vejret det er dårligt, og man ikke har sat sit fortelt op. Bagerst i campingvognen, der er der så køjer, og der er der rigtig fin plads til, at begge børn har hver deres soveplads. Det er gode madrasser, og der er rigtig god plads. Vinduerne de er selvfølgelig skærmet af, så det er sikkert, børnene kan ikke falde ud, og det samme er den øverste køje, sådan at det barn, der sover øverst, det ligger sikkert. Der er fin skabsplads til både børn og voksne, altså det tøj, man har med. Og her i midten af campingvognen, hvor der ligesom er køkken og stue, der er der også okay med skabsplads i forhold til at have køkkenudstyr og mad. Campingvognen den er udstyret med blæservarme, men hvis du gerne vil campere hele året, ja, så kan man altså få en vinterpakke til den her model, og det vil altså sige, så kan du også fint bruge den hele året. Ikke ret langt fra campingpladsen, der ligger der en stor naturoplevelse. Det er mere end 30 år siden Frank Wenzel han fik de første ørne her til Nordjylland. Det her det er ikke en zoologisk have, det er ikke en dyrehave. Det er noget helt specielt, det er nemlig sit helt eget ørnereservat. Et ørnereservat er ikke umiddelbart det, man forventer på disse kanter. Så hvordan er man egentlig kommet på den idé? Vi lavede et område, hvor folk de var ikke indespærret, men blev holdt inden for et bestemt område. Sådan så ørnene, de ville altså selv måske med tiden lære at acceptere vores publikum her på stedet. Men hele tiden sådan, så hvis de ikke brød sig om det og blive vist eller på anden måde havde lyst til at se publikum, så kunne de selv bestemme, om de havde lyst til at blive ude. Og det var faktisk ideen, hvis du spørger mig direkte, som det her det startede på. Man kan opleve det at komme rigtig tæt på ørnene. Man kan nogle gange mærke deres vingesus, når de dykker lige ned over folks hoveder. Men man oplever det, som er vores fornemmeste opgave. Det er at se ørnene forene sig ud i den store natur. Nogle gange så stiger de op i 2.000 meters højde. Og selvom mennesker kommer her fra alle mulige samfundskredser og ikke behøver at være naturinteresseret, så kan vi altså mærke på folk, at der bliver noget vagt i folk af noget stort, når de kan se sådan en ørn som en lille bitte prik svæve op over skyerne. Og vi ved jo, at så kan den komme langt væk på kort tid. Og der er det altså, det er en fantastisk oplevelse for mennesker at se, at sådan en ørn kan komme tilbage til stedet her, når der bliver kaldt på den. Og der er det, man kan sige, der har man den ultimative kontakt til den vilde natur. Fordi selvom en ørn her har accepteret mennesker, så vil den altid have sin vilde natur. En ørn kan man ikke tæmme, men man kan stimulere den og inspirere den til et samarbejde. Det er et storslået syn at se de dygtige falkonerer arbejde med rovfuglene. Men det er en endnu større oplevelse at se fuglene på vingerne. Showet afsluttes med en sekvens med klassisk musik og de majestætiske fugle, der kredser over vores hoveder. Imponerende. Campingferie for os, det er lidt ligesom weekend, eller i hvert fald søndage. Det er som om hele ferien bare består af en lang række af søndage. For det første så er vi ikke særlig gode til at komme i seng om aftenen.
Det betyder også, at vi er rigtig gode til at sove længe om morgenen, og nogle gange så kniber det faktisk lidt med at nå op til bageren og hente frisk morgenbrød, inden de sidste rundstykker de er solgt. Men i dag der er det lykkes igen at få frisk morgenbrød, fordi det er også noget af det, der kendetegner vores campingferie, at vi spiser frisk morgenbrød, rundstykker osv. på ferien. Der er noget helt specielt ved campinglivet, som jeg holder meget af. Det er i virkeligheden ganske små ting, såsom roen. Når vi bor i campingvogn, er der ikke mange gøremål, og det giver meget mere tid til at slappe af og være sammen. Og så kan vi flytte os fra sted til sted. Denne gang holdes ferien på Åbro Camping og Vandland, og det har vi ikke fortrudt. Det har vores naboer heller ikke. Lars, hvad synes du om campingpladsen her? Jamen, jeg synes, den er helt fantastisk. Rigtig dejlig børnevenlig. Så jeg synes, den er fantastisk. Hvordan har I fundet frem til den? Jamen, det er ved mine svigerforældre, der har camperet i 20 år eller sådan noget. Jeg tror, vognen er cirka 20 år, så de har haft den siden den var helt ny. Og før det tror jeg også, de camperede rundt omkring, men mest det der, fordi den er tæt på. Vi bor i Frederikshavn, så det er nemt lige at køre over. Altså, vi lægger meget vægt på toiletforhold, når vi er afsted. Og der er de her toiletforhold heroppe, de er rigtig fine. Og det kan vi godt lide. Hvad har I været rundt at se? Vi har egentlig ikke set så meget endnu, fordi det var så godt vejr, så vi har bare nydt det nede ved stranden og op ved poolen og ja, så været på Nordsømuseet. Vi synes, det er dejligt, når der er nogle steder, hvor børn kan få lov at udfolde sig. Og det behøver ikke at være et krav, at der skal være badeland. Men altså, et eller andet sted, så er det godt for børn, der er et badeland. Det er en rigtig dejlig egen, og der er nogle spændende ting at se. Vi var i Ørnereservatet i dag, altså det var meget spændende, og i morgen skal vi til Skagen. Så der er både noget natur, men også nogle aktiviteter. Fårup Sommerland har vi også været omkring. Så jeg synes, der er både noget for børn og voksne i det her nordjyske område. Jeg står ude foran Hirtshals Museum, og herinde der kan du selvfølgelig høre en hel masse om byens historie. Men noget, du også kan lære noget om herinde, det er bjæsk. Og bjæsk, det er noget meget specielt heroppe fra egnen. Og for virkelig at få den fulde udnyttelse af at lære noget om det her specielle bjæsk, så kræver det altså, at du tager din egen flaske snaps med til stedet. Hirtshals Museum er et lille hyggeligt lokalmuseum, der viser livet på egnen. Både på havet, men også på land, og frem for alt dagligdagen i en by, hvor befolkningen har levet med havet og vejrets luner gennem generationer. Og så er der naturligvis historien om bjæsk, og den er ganske interessant. Den blev skabt efter mange års eksperimenter af hjemmesygeplejersken Signe Hansen, der boede i Hirtshals i 52 år og døde i 1985. Hold da op, hvor har du mange forskellige her. Ja, det har jeg. Jeg ved slet ikke, hvad... Kan du ikke lige forklare det her med, at man selv kommer med sin flaske snaps, og hvad så? Man kommer med den her, sådan en flaske brændevin, og så gør man det, at jeg tager sådan et glas fuld af, og det er det, jeg skal bruge til at lave ny essens af. Okay, og det får jeg så igen? Nej, det gør du ikke, fordi så kan du vælge en af de her. Nå, okay, og så det essens, der er i for eksempel i året, det fylder jeg herover på. Og så har jeg min og så har du din bjæsk, og så sætter jeg en markat på, der passer. Ej, hvor er det godt. Så det vil sige, nu skal jeg bare vælge? Ja. Jamen, og hvad er den lavet på? Den er... Perikon, malurt, klitrose og porse. Ved du hvad? Den nupper jeg. Og hvad gør du så? Så tager jeg heller essens i op til traktens slutning der. Sådan. Med en fyldt flaske bjæsk under armen fortsætter jeg til Hirtshals Bunkermuseum, der fortæller en helt anden side af byens historie. Stedet fungerede som tyskernes 10. batteri og blev bygget i 1941. Man kan få lang tid til at gå ved at gå på opdagelse i de 3 meter dybe pansergrave og de mange bunkers. Der er i øvrigt en fin udsigt ud over Hirtshals, både til fyret og havnen, hvor hurtigfærgen dagligt sejler til Norge, så man kan sagtens snuppe en sviptur dertil, men det er en helt anden historie. Hvis man holder en uges campingferie på Åbro Camping og Vandland i højsæsonen, vil man også opleve en masse aktiviteter om aftenen. De er meget forskellige. Fælles for dem alle er, at de er for hele familien.
For de helt små er der trylleshow i hønsehuset eller hyggelig snobrødsbagning udenfor. Indimellem tændes der op i den helt store grill, mens der spilles op til dans. Denne aften er der besøg af line-dancer, og man må gerne danse med, hvis man har lyst. De større børn og unge udfordres i badelandet med konkurrencer og højt musik. De kæmper blandt andet om at løbe hurtigst på vandet. Det er skønt at se, hvor meget de hygger sig med hinanden og har det sjovt. Så er det ingen sag at være på ferie med mor og far, selvom man bliver ældre. Fodboldturneringen er også populær, fordi alle kan være med, uanset alder og nationalitet. Der spilles mange timer på den store grønne plæne inde på campingpladsen. Så er en uges campingferie her på Åbo Camping og Vandland desværre ved at være slut. Det har været en utrolig dejlig uge med et møde med en ufattelig hyggelig campingplads. Det jeg vil huske den her campingplads for, det er netop hyggen og charmen, hvor man kan mærke, at gæsterne de har det rigtig godt med hinanden. Så ved jeg godt, at der i år har været en masse snak om den danske sommer. Men jeg kan bare sige, at den uge, jeg har været her i Tversted, ja, der har solen skinnet fra en skyfri himmel. Jeg siger jo ikke, at det altid er sådan, men du kan jo selvfølgelig tage det med i dine overvejelser næste gang, du skal bestille din ferie. Husk, at du kan læse meget mere om min rejse inde på den hjemmesideadresse, der står på skærmen nu. Du kan læse meget mere om campingpladsen, du kan læse mere om det vogntog, jeg er afsted i, og forteltet. Og så kan du selvfølgelig også følge min personlige blog, som også ligger inde på den hjemmesideadresse, der står på skærmen. Her fra Åbo Camping og Vandland, der er der kun tilbage at sige, det har været en fantastisk tur. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen.